Bastante. Claro. Go. Na go gang. Parti vi sen tur. Jocken. Goddag, velkommen til dagens... Hæ? Forfra. Goddag. Hæ? Kort. Kort! Yo, YouTube. Velkommen tilbage til min kanal. Som I er nye på min kanal, så velkommen til Poul Jørgensen. Min kamera er lidt mærkelig i dag. Der er mange, der har spurgt mig, Poul, kan du ikke lave en dating-video? Så er jeg gået og på, okay, det er da fældig. Lige pludselig så fik jeg bare lige en. Hello, sweetie, og velkommen til Pouls dating-tips. Hvis du er med et det kan du godt lide, så jeg har ikke så meget at sige hende, for jeg kan ikke så meget til Toys & Boys, når jeg lægger mange flere butikker rundt over det hele. Og jeg prøver at filme så meget som muligt for mig, så får jeg... Hallo. Jeg er sikkert efter skulderen, så det var ikke helt godt ramt. Nej, det var ramt. Det var godt. Poul Jørgensen, en hel dag op hos Danmarks Radio Åbent Hus i Aarhus. Hvad har du brugt dagen på i dag? Jamen, jeg er grundet og taget billeder og optaget folks forskellige ting og oplevelser, hvad der kan for eksempel ske en blæde, for at vise, hvad jeg oplevet. Der er nogle af mine fans, YouTube-fans på Poul Jørgensens YouTube-kanal, der kan være interesseret i min arbejde i DR1 eller anden studie, hvis det er det. Hvad har du så fundet ud af, at de laver dernede på DR1? Hvordan det fungerer, hvor det er forskellige ting, jeg kan. Har du lært noget særligt? Ej, jeg har lært lidt. Jeg har fået mere om mig. Jeg har fået hygget mig ude. Hvad har været det bedste ved dagen ude på Danmarks Radio i dag? Hvad jeg prøver det her med radio og skornørd. Er der noget af det her, du kan bruge for eksempel i dit virke som YouTuber? Brug telefonen til i stedet for. Kameraet. Hvad er det, du laver på den YouTube-kanal? Jeg laver lidt af hver forskellige, hvad jeg kan lide at lave. Og en hobby. Hvad er det? Det er modelshow og gaming. Jeg har 3 YouTube-kanaler. Man kan finde dem i bunden på mine videoer. En for hver hobby, eller hvad der? Ja. Ja. Almindelig gaming og modelshow. Hvad, hvis du skal prøve at overbevise mig som menigmand om, at modelshow, det er faktisk det, jeg burde bruge min tid på. Hvordan vil du så gøre det? Jeg ved i hvert fald, at det er om få år, eller om år, hvis du gemmer de originale kasser, så kan du bruge sindssygt mange penge på det, så kan du få millioner af dem. Fordi det bliver mere og mere værd? Ja, og så, hvis du køber et tog nu, så koster det 3.000. Om 5 år kan det nemt koste 9.000. Er der noget, du mangler at sige om dagen i dag heroppe? Jeg glæder mig til næste gang. Jeg håber, at jeg har endnu mere udstyr med. Meget mere på. Det ser vi frem til. Tak fordi du kiggede på. Og så lidt. Men YouTube, jeg skulle lige synes afsted, og så finde ud af, at der er en søde pige herinde. Ja. Og hendes familie er faktisk med til at starte det her på en måde, eller med i år. Yes, det er ret vildt. Så shout out til hvem? Laura Fjermestad Johannesen. Snapchat. LAUR8555. Super. Yes. Det var vildt vildt. Det hører de i hvert fald, det ved jeg ikke. I lige måde. Så mange år. Og du kan ikke mere, så står det her. Så YouTube, så er vi nødt til Skærbæk, og lige inden den banan herovre, der ligger fritidscenter, der hvor vi skal være. Det bliver spændende. Og så er det en hylde, vi skal få. Og lige om den anden side, der ligger Fakta, og der er Superhusen, og der er en banegård, der ligger en kirke et sted. Fuck! Hvad? Det var så kamera, hvor det gør det? Lækkæft. Den har været dog en gang. Der var en fucking du. Hey, Lapwash! Yeah! Jeg snubber den der. Jamen, hey, seriøst! Den du har været til at tre gange! Ja. Det er lånt i mine kasketter. Hvor fanden er mine to brødre? Jeg har dem på. Han har nogle lånt af mig. Prøv at tage på lidt. Det kan være, at de synes, de kan tage dig. Måske kan du få nogle fire på. Linjen. Hey, gak, gak. Nå, afsted. Så YouTube, jeg har fået en hætte på, vi er kommet op på tide på en dobbeltdækker. Brønden hedder du købt med den der, nu er vi kommet her op på tide. Det gynger lidt. Men vejen ikke, vi har besluttet, at til sommerferien, eller når han er færdig,
så flyttede vi herude. Og mig og Lø synes faktisk, det er et godt sted herude på Mølø i Mornøs. Ja. Jeg er jo simpelthen, vi går ud på Vadehavet, og vi synker totalt i. Nick, kan den sidde der cirka i sted i nogle par minutter? Hvordan går det, Nick? Og nu har du sejten! Så svært er det, der kommer op. Ja, så har vi lige gået lidt den ene vej og lidt den anden vej. Men lige med den anden vej igen, der var der lige nogle idioter. For det er for sjov. Hey. Alt vi gik ud i det lidt slags fiction. Så Nick han har fået mod op til halen. Og en af os andre, han sang, han sang simpelthen fuldstændig i. Hvad er der for John? Idioten. Gemt sig bag i mørket. For det er det, John. For det. Det tror jeg, der skete sidste år, men nu bruger Nick en marsgas. Det kan vi lov til at se. Og det kan vi også lov til at bage det her, for at høre motoren. MY 1167 fra Struer, eller uden til Struer. Morgen kører jeg et andet sted hen. Jeg tager sig gammel, nummer 20. Og derovre har vi Danmark Samhjælp med til Fyn, og så Odense. Vi ses om et par timer. Og Kenny, han løber frem og tilbage. Du løber frem og tilbage, Kenny. Jeg løber rundt. Skal jo nå at fylde det hele, ikke? Ja, det er rigtigt, det skal man. Du sagde, der kommer et tog 3 minutter. Ja, okay, men hvor kan der skynde sig ind igen? Så er jeg med en YouTube, og de spurgte mig lige, hvor mange var du? Ja, en 20 år. Så fik jeg lige en monster. Blå monster. Så er YouTube, så er Bilke og Emma Silja der sad med. Vi skal lige snyde nogle andre fans lidt. Yes. Vi lovede at møde ham med Mark D. Eller med Bilke i Herning. Vi kan lave så bare have os. Vi lavede lige uvending. Prøv at lave uvending. Prøv at lade prof til at forkæmpe. Jeg kan godt sige alt det her, fordi jeg er ikke. Der er plads nu. Har du været dumme til mig? Det er ikke så klogt. Jeg retter lige den der. It's rocking world to back to the net party. Vi er lidt fløjteri her i hele tiden. Nej. Jeg sidder her 15 gange bare i dag. Har vi været 15 gange i dag? Har vi været 15 gange i dag? Det vil jeg sige. Jeg vil sige, at jeg har været her 5 gange. Ja, se! Det er ikke så mange gange. Ser os 5. Det er ikke sådan, at lave jo. Men hvad er det, man siger? Hvad hedder det? Gode mennesker trives sammen. Du sagde det. Verdens sejeste dans. Har du sådan en? Er I klar? Og så har jeg 200 hovedet igen. Jeg skal til at prøve at optage mit OBS, fordi jeg ved, at Jan Andersen han sidder helt derhenne. Så jeg skal til at lave godt OBS. Så lad mig komme i gang, og han siger, han er klog, og han kan lære mig det. Det siger vi, og mig kan lære. Har du bagage, så husk den, når du forlader toget. If you have any luggage, please remember it when you leave the train. Vi er sindssygt mange. 5 minutter tager det fra hele turen. Og det er bare nedad. Langt nedad. Det er nede rundt lidt fint dernede. Så mange er vi. Ja. Fylder totalt gade, Louis. Sådan er hovedet herude, tror jeg, vi gør. Okay, Paul. Vi har lavet nogle spørgsmål, så vi laver et lille interview med dig. Wow, ja. Bare hvis du kan. Hvor mange har du blokeret gennem tiden? 1.000, tror jeg så. Har du sixpack? Jeg må pigerne benytte den. Har du rejsekort? Rejsekort har jeg, men ikke rejsekort. Hvor ser du dig selv om 10 år? Kone, børn, firma, fans, YouTube, fader ikke. Danmarks længste ord. Danmarks længste ord? Ja, bare et skud i tung. Hold da kæft, de fucking 15 videre. Prøv lige at sige det rigtige, Malte. Speciallæge, praksis, planlægning, stabiliseringsperiode. Kan du gentage det? Nej. Er der flere? Vil du gøre alt for dine subscribers? Spring ind i bålvand. Det gør afs. Hvad er den livret? Har du en liste klar til det?
Spaghetti med kødsovs eller lasagne? Begge dele. Tøst, blødret, bolle og grejer, fisk og gode, lang. Ja, det er så langt. Ja, inden bilen, de kommer og snakker de her dejlige slik. Ja. Og følg Poul Jørgensen på YouTube. Han er en legende. Legende. Boy. Minions! Yay! Autism! Det vi skal nu, det er, at vi skal ud og kigge på vores helt nye Toyota Aygo X-Sky. Så følg med. Nej. Min far har altid sagt til mig, dengang jeg var dreng, man skal aldrig vælge en kvinde, før man har set en endelig. Og der er masser af plads. Hallo alle sammen, og velkommen til et nyt afsnit af 10 ting. I dag der skal I simpelthen høre 10 ting, som jeg virkelig hader. Så er det så her i råområdet, ikke kan komme mig lige om lidt på cykel. Men klokken er først lidt 10, og det er den første vælsen. Så jeg kan nå at sætte mig ned imens. I stedet og vente. Jeg kan komme lige om lidt, men jeg venter på ham. Og så er der flere fans lige her. Hej til YouTube! Jeg er klar! Hej Poul! Det er til YouTube, det her! Hallo! Hvad så? Det vil jeg ikke! Lave noget til YouTube! Hvad så? Hvad så? Nu smutter man lidt ind i pissoir og pissesår. Det er lidt grønt det her. De har en målskive, og de har John Swarm i solhvid. Det er lidt sjovt, men det slår lidt over renseoverskyld, vil stadig. Man kan stadig bestemme, hvor fanden man vil pisse på. Altså, hvor er det helt lidt? Seriøst? De har en målskive, det er fint nok. Statsminister, eller hvad fanden hun hedder. Eller faktisk en tid. To USA's, dem der havde battle USA. To der, undskyld sig en tysker. Men ja, det er sgu lidt sjovt. Men nu kommer der til det, som usikker mig, end ikke af. Sådan der, så kan vi ikke komme tættere på en Randers Arena. Nå, men jeg skal ind i Randers Arena, skal lige finde min billet, og så er jeg ikke den, der er gået ind til Randers Arena for at finde min plads. Hvad så Snapchat, Jangstyle her, hvad hedder det, Poul, han er... Han er sammen! Han er se... Hov, oh, nu. Vi skal ned og tanke op, lige dernede. Jeg skal lige have varmet bilen op, for det er ret dukket på bilen. Jeg skal ind og varme motoren op, og så kører jeg ned og få varmet tanken op lige lidt. Og så gør jeg hånden om med. Eller rettet videre i videoen. Jeg lægger som sagt min nøgle ind i en lomme. Det skal fandme laves nu. Og så går jeg ud af bagdøren, som jeg låser op. Og ganske ret, så har jeg noget problem med den her bagdør her. Og hvad sker der? Jeg kommer ud og tænker, nå, nu går jeg ind. Og så kigger jeg ind, så lægger jeg fandme mine bilnøgler ind i bilen. Så det er bare lort det her. Nå, fordi jeg kom til at holde lidt på Jackstyle. Sorry! Så er det jo sjovt Jackstyle, og jeg dumt af mig selv. Så ja, det kan ske for en vejr. Men ja, jeg ved ikke, hvad der sker. I får mere information lige om lidt. Jeg tror, vi holder den der af for helvede. Jeg tror, vi holder den der af for helvede. Og hvad sagde du, laver du pænt, mand? Fuck dig, mand! Jamen, pølse, mand! Og du er lidt tør, det var surt, hva'? Au, det bliver! Au, det bliver! Hvor bliver det fandt? Fuck, det er fandt, din! Hvad laver I, mand? Stop med det pis! Det er ikke sådan, det fungerer! Det er kun en vej, det her! Det er ensrettet, jeg har sagt det!
Hvad er der? Der er skille komikere, der har det her som værste marked, altså. Stop! Nu skal jeg lige have min sko på, og så har jeg fyldt min sport. Nej, jeg er ikke rent med det her. Det er ikke så godt til dem. Men jeg skal hen fylde træet, og nu er jeg på skødet og kommer klar. Så nu er det tid til dagens træning.